I dag så sker det langt om længe. Vi skal tage ud vores monumentalværk, og de er svære. Større løft bliver gjort i Oslo kanskje hver eneste dag. Det som er helt unikt, det er at det er malerier vi flytter. De er så sensitive til vibrationer, og det er jo klart, jo større det her lærred bliver, jo større risiko er der for at den begynder at blafre. Men det er klart, det er jo nervepirrende. Selvom værkerne er forsikret, så gør det jo ingenting. Hvis vi mister det her værk, så får vi den aldrig igen. Og den skal altså løftes op igennem taget i kveld. Og så skal vi køre veldig langsomt ned til det nye museum i Bjørvika. Og der skal vi sejle den ud på vandet. Og derfra løfter vi den op i 6. og 7. etage i det nye Munch-museum, så der kan komme og se det i museet.